taget til Utzons show her i atriet i Allerhuset, vores eget domicil. Og i dag, der er pigerne blevet castet, så de alle sammen er meget høje. Der er sådan lidt en stammeagtig følelse, og musikken er lidt vild. Anne Stavnsager har fortalt os, at der også er en helt særlig make-up, kunne være der ligge i dag, og vi har fået lov på backstage med hende og løgerne. I dag til Utzon, det er lidt baseret på en kriger, en warrior. Og for at bløde looket lidt op, har vi lagt sådan en skinnende øjenskyg henover. Så det er et kriger look, men det er sådan lidt glamorøst også. Jamen her til efteråret, der er det jo helt klart de mørke og dybe toner, især. Ja. Faktisk for eksempel den øjenskygge, jeg vil komme på lige om lidt ovenpå, det er sådan en sort øjenskygge, helt dyb, med lidt glimmer, så der er noget højlys i. Og det er sådan noget i den stil, det er lidt dybe, mørke toner til øjenskygge, til neglelakker, til læbstifter. Ja. Det er lidt det, der kommer nu her. Det er lidt glam, og det er sådan, nu der er fest og glam her til efteråret i make-up'en. Vi skal alle sammen på. Grunden til, at jeg har en serviet ned under her, er for, at hvis det drysser, så lander det her. Så kan jeg lige børste af. Så drysser det ikke ned på huden. Det kan man også godt bruge derhjemme. Det er et lille tip.